I hvert fald så starter vi nu. Jeg havde lovet lige at lave en hurtig orientering om det ekstraordinære brugermøde, vi havde i mandags, hvor der blev fremsat lidt information om den nye havneplan og arbejdet dermed. Selvfølgelig så kommer der mere udførlig information om det hele på hjemmesiden og i Tudebøjen og sådan noget, men det er kun 4 dage siden, at vi fik det her, så derfor så har vi ikke noget at informere på andre måder. Men i hvert fald så kan I få det her og vide nu, så er jeg lige så opdateret, som jeg selv er. Det der, det er som det kommer til. Nej, sådan ser det ud. Men jeg vil lige starte med at sige, at det her det er en oprindelig tegning med det der forslag 2, som blev vedtaget sidste år. Det var det, vi skulle arbejde videre med. Jeg vil lige fortælle, at lige her var det her udløb, overløb fra, hvis vi får skybbrud, så er det hændeløbet ud. Og der undrer vi os over, da vi havde det der første brugermøde tilbage i 26. oktober. Jeg skal gøre mig bemærke. Jeg er kommet jo. Lyset slukker. Hvis du ikke kan finde din ølglas, skal du bare se på det her. Sæt mig herude på Da vi havde det der brugermøde 26. oktober, så undrede vi os over, at der kørte en kravbåd rundt og gravede på stranden. Og vi spurgte til mødet, hvad laver det? Jamen, de skal omlægge det der overløb i forbindelse med regnvand og sådan noget. Okay, og vi fik ikke mere at vide. Og de gravede de efterfølgende dage, og så flyttede de fra kastningen, de gravede. Og så spurgte vi, hvad sker der? Jamen, de lægger den inde i havnen, det der overløb. Lægger de det inde i havnen? Hvad? Hvad fanden går det ud på for den? Ja. Vi kan lige slukke musik. Jo, men så ved de ikke, ja. Det var der ligesom ingen, der kunne forstå, hvorfor man gjorde. For vi har jo set et par gange, at den har skudt i forbindelse med voldsom regn og sådan noget, og så er hele bugten fuld af skidt og møg og fækalier i flere dage. Og når man så lægger det ind i havnen, så bliver det i hvert fald ikke mildere ærtesuppe. Så det undrer vi os lidt over, og så bad jeg Ea finde ud af, hvem der var hovedmand for den beslutning der. Så fik jeg tilbage, at jeg kunne, den der var kontaktpersonen, det var, hvad hedder hun, Ryggenvæltes kone? Diana, ja. Hun sad som sagsbehandler på det der, og så skrev jeg til hende. Og så fik jeg en sludder fra de varme lande om, at man i Bornholms forsyning og i spildevands sektoren der var blevet enige om, at det var den mest fornuftige måde at gøre det på. Altså i stedet for, at man førte spildevandsledningen længere ud her, som ville blive 10 gange dyrere, end at bare lige køre den ned. Den holdt, for det var jo sådan, at den skød måske hver 30 eller 5 år, og hvis man regner det ud, så var det under 100 liter i døgnet. Og det kunne man jo godt leve med. Det sker jo, at det hele kom på en halv time. Altså. Og indeholder alt muligt sjove ting og sådan noget. Jeg kan lige se, at det sker i højsæsonen med den bro her fuld af gæstebåde. Vi ser dem aldrig igen. Men de mener, at man har regnet på det, og det er fint. Der sker ikke. Og desuden så skal der være en separering af spildevandet, så inden for 2 år, så skal 40% af husspildevandet, det skal være separeret fra, så det kører en anden vej, altså det vil ikke komme ud her. Og inden for 5 år, så skal 100% af husspildevandet være frasepareret. Og det vil sige, så er det rent rendestensvand, det der kommer ud. Det er jo fint nok. Det sagde man også 35 år siden. Ja, præcis, ikke? Og jeg sent som i går skrev jeg så til Carsten Scheibby, altså det er ret nyt, vi fandt ud af det her. Jeg skrev til Carsten Scheibby og spurgte, hvad garantien var for, at man fik lavet den der separering af husspildevand inden for 5 år. Han har ikke svaret mig nu, men han svarer om 5 år. Ja, formentlig, men det tror jeg, det er der jo ikke midler til. Nej. Så det ender med, at der kommer en lortet dynge, altså, for at sige det mildt, her inden for kastningen, ikke?
Det der skete for 35 år siden, det var, at man kunne godt pådutte industrien og få adskilt alt. Ja. Men man gik ikke ud til borgerne og slet ikke i et valgår, fordi det påfører borgerne en masse omkostninger til parcelhus og så videre. Så det kommer ikke til at ske i næste 35 år. Nej, det tror jeg heller ikke. Tom Jensens bud, det var 50 år måske. Så... Men det er jo lidt mærkeligt, når de argumenterer for, at det faktisk ikke er et problem, fordi der kun kommer 1,6 gange om året eller om alle dage. Ja. Hvorfor skal vi så bruge millioner af kroner for at separere spildevand og kloak? Ja, jeg forstår det ikke. Det er jo fuldstændig sindssygt. Og så set i tråd med, at nu skal vi modernisere Nørre Kås, den skal laves topmoderne af det hele, ikke? Vi skal bare lige fylde den med lort en gang imellem. Jeg fatter det ikke. Men nu har jeg sendt videre til Carsten Scheiby og bedt ham om at komme med en udtalelse, ellers må vi prøve at gå til pressen. Og vi skal ikke brokke os. Nej, vi skal ikke brokke os. Vi kan bare konstatere, at det er noget lort, eller det bliver det. Nå, men det der, det er jo som den oprindelige tegning med tilbud 2, som han gav Dan Haslev sidste år. Og det man lige skal lægge mærke til her, det er, at Jollehavnen, som det blev antydet, der ville man lave en lille bro herover og så fortsætte den her. Sejlklubbens junior ramper, de ville komme herover. Men det kan jeg godt se, det vil give lidt ballade indimellem, hvis den jollejerne her, de skal fare frem og tilbage med fiskekasser, hvis jollerne skal i vandet. Så det bliver i den nye tegning lavet lidt anderledes. Det er den, der kommer her. Så vi starter med det område. Så kan I se, at nej, den gamle, eller den oprindelige lange flydebro, den ligger i forlængelse af den her. Den bliver fjernet selvfølgelig. Og så den betonfinger, der bliver tilbage, der bliver der frit slag til at lave forskellige ramper. Nu den er bare tegnet på som et eksempel. Men den kan så gå både den ene vej og den anden vej, på større eller mindre, mere stejl, mindre stejl osv. til de jolletyper, der nu skal være. Så hele området herfra og hen, det bliver friholdt til sejlklubben og roklubbens næsten for godt befindende, om hvordan at det nu skal udformes med broer og ramper osv. Og så det nye jolleområde, som kommer til at ligge her. Det bliver med ybomme, 4 meter lange ybomme, tror jeg, til et rigeligt antal joller, set i relation til, hvad der er i joller i dag, så er der masser af. De udvendige her, det vil primært være til trollingbåde, gæstende trollingbåde, der kommer forbi, og de kan få tøj herinde. Hele det område her, det bliver 1,3 meter dybgang. Der er nogle sten herude, der skal fjernes, men det har både Dan Haslev og de to erhvervsstykker, Kim og Per, de har været nede og kigge på det, og de siger, at det er ikke noget problem at fjerne de sten, der skal fjernes. Så kommer der 3 nye flydebroer, som også efter den gamle tegning, og der er en ændring til det frem for tidligere, hvor at den inderste den blev kort, og den næste blev meget længere, og den der den blev lidt kortere end den lange, altså der var lidt forskel på det, men Dan Haslev, han har fundet ud af, at der er et svensk firma, CNB Marine eller sådan noget oppe ved Göteborg, som producerer de der betonelementer, flydebroelementer, i 25 meters længde. Og han siger, med den uro, der er og kan opstå i forbindelse med Leonora-bølgen og så videre, så jo længere de elementer bliver, jo roligere bliver broerne at ligge på. Så derfor kommer hver bro til at bestå af 2 sektioner, 25 meter betonelement. Og ybommene, der kommer på herude, de bliver herinde, var det 6 meter, og så bliver det 8, 10 og 12 meter. Altså så op til 15 meter bådlængde vil der kunne ligge derude. Så man siger, 3/4 af bådens længde skal ybommen minimum være, for at man ligger sikkert under alle forholdene. Men Anders, skal der ligge 2 både på hver ybomme? Ja, det er dobbeltpladser, så der ligger 2 i hver ramme, ikke? Ja. Kan bommene holde til det? Ja. Okay. De kan faktisk holde til 3. Ja. Hvis er nogle havne, hvis det er til gæstebåde, så er der nogle havne, de nøjes med for hver 3. båd. Ja. Så kan du have en båd fastgjort til hver ybom, og så ham, der ligger i midten, han har fat i de 2 både inden for hver side. Det kan de sagtens holde sig.
så sejler de sig væk. Men det der er tilstræbt her, det er selvfølgelig at alle forfandt, altså man lægger en side til ny bund. Sæt jer ned for helvede. Så har vi så det enderste bassin her. Så bliver det igen med, at broen herude, som vi kender den her, den bliver fjernet. Og så bliver der ybombe her, og det bliver, var det 10 meter, 8 meter her, 10 meter der. Herhen rører man ikke noget. Det lader man være som det er. Og de både, der ligger der, får lov at blive liggende og så videre. Sammen med inderbassinet, ingen ændringer. Det lader man også være som det er. Så kommer der en trailerrampe her. Og det vil sige, at man kan vælge at lukke den der, hvis man vil, eller lade den stå, eller det ved jeg ikke, det er der ikke nogen beslutning om nu. Men i hvert fald så bliver det for at undgå for meget kørsel på havnen, så bliver der biler, der kommer ind, de kan køre ind op langs gavlen på servicebygningen, og så bakke båden ned. Så det bliver mere hensigtsmæssigt, det bliver. Og så bruger vi. Hvad? Brug indtil ved kajen, ikke? Bro? Ja, altså. Nej, ingen bro. Her, ingen bro herinde. Der ser du ikke Det, nej, det kan komme ind på det nu. Skal vi se. Det der, det er Jollehavnen. Det bliver faste broer derude. Så ikke flydebro, men faste broer, hvor man fylder op med noget sten eller noget andet, og lægger et betondæk på. Og så er der, altså planen, der skal bygges redskabsskure, eller sådan nogle små fiskeskure. 2 gange 2 meter. Det er noget med det indvendige, må det kun være 71 gange 71. Og hvis det bliver så lange, så man kan sove i den, eller ligge i den, så er der andre regler, der spiller ind. Så det må det. Så noget med udvendige mål må godt være 2 meter, men indvendige må du ikke kunne ligge udstrækket. Der er fandme nogen, der har for meget tid til at Det må ikke ligge på tværs. Diagonalt. Men går vi ind, det er igen den her Jollesbro småbådsbassin. Skal vi se, den der. Den bliver lidt mere spændende. Det er kajen op mod servicebygningen. Man troede, at den så ud som her på tegningen, hvor den der betonkaj, at den går så dybt ned, så at man kunne grave ud til 2 meter hele vejen ind. Men det viser sig, at de sten, der ligger der, det der mudder og sådan noget, det, når der kommer 30 cm ned, så er betonen ikke eksisterende. Så derfor så kan man kan ikke grave ud til 2 meter hele vejen ind. Det man så vælger at gøre, det er at hæve ybommen. Man kan få nogle specielle ybommer, der er 1 meter over vandet. Og det vil man så gøre derovre, altså ind mod servicebygningen. Og så lade motorbåden ligge derovre. Så de kan gå ind med stævnen. Det kommer til at se sådan ud, når det er færdigt. Så altså ybommen 1 meter over vandspejlet, og så kommer der et trin af noget elefantdrist eller sådan noget galvaniseret stål, man kan træde op på. Og så bliver det til motorbåd hele den kaj ind mod servicebygningen. For det de ligger med stævnen ind, så behøver der ikke være 2 meter hele vejen ind til kajen. Den anden side herover mod hvor vi sidder i midterbassinet, den er der. Bum, sådan ser den ud. Og der ligger nogle sten, som er det oprindelige Nørre Kås og sådan noget. I starten der ville man fjerne det og så lave en betonvæg og så videre, men det er man heldigvis på en om, at det er synd at ødelægge den oprindelige kaj, der er der. Så det man gør, det er, at man lægger et betonanker, hvis der, det er klubhuset op til højre, og så græsplænen ud, og så lader man de oprindelige sten ligge der, og graver en grøft inde bagved, fylder op med beton, og så bruger det til forankring af de ybommer, der skal gøres fast. De kommer også 1 meter over vandspejlet. Og den kommer til skråne ned til 2 meters dybde. Det man så skal vi over den der. Den der. Ja. Sådan. Anders, jeg ved godt, det er på detaljeniveau. Ja. Men du sagde, at det bliver 1 meter over vandspejlet, og vi skal være 2 om en ybom. Hvordan tænker man nu så? Jeg tror ikke inde i Inderhavn. Der er måske ikke 2 om det sagde du bare, det var 1 meter. Ja, det er ude på flydebroerne.
det hører også til. Så laver man en omfordeling af bådpladserne herinde. Altså man vil prioritere, at dem, der har pladser herinde, de bliver herinde. Alle i det røde område, det er dem, der ligger der nu. De får lov at fortsætte med at ligge der. Det gule område herover, det bliver motorbåde. Og det blå område her, det bliver sejlbåde. Primært dem, der er der nu, men også større både, der ikke er generet af en dybgang på 2 meter, de vil også komme herind og ligge. Så bliver det jotter med op til 1 meter dybgang her, og større joller, små kabinebåde op til 5-8 meter på den første bro, og så bliver det større både derude af. Men det primært så vil de have alle ind og ligge, hvis det kan lade sig gøre. Men der er selvfølgelig nogen, der ikke kan på grund af bygningen, som kommer ud i de andre. Bassiner. Jeg ved så ikke med Lars, der ligger langskibs her, om han får lov at blive liggende, eller hvad. Der er den der møbleringsplan, det er Ea, der sidder med den. Og den går hun først i gang med, når de kender datoerne for, hvornår det hele begynder at ske. Efter planen, så skulle det hele kunne være sådan på plads, så at man efter nytår går i gang med at fjerne de eksisterende broer herude. Det er gjort på en formiddag, siger det. Det er en dykker ned med noget sprængsnor, så siger det bang, og så er alle pælene skåret af, og så kan man trække det på land og skære stykker med en motorsav. Så skal vi have nye ruder her. Det er hurtigt klaret. Og så producenten af de der, nye flødebroer, de skulle blive leveret, komme af færgen og blive leveret herhenne på Rønhavn, hvor PL-kranen, den kan løfte med og smide i vandet, og så skal de slæbes herover og lægges ud i Seaflex-koblinger, altså de der gummikoblinger, som de også har i Simrishamn. Det bliver ikke kæder, for det levetiden er for kort, og så er det for ustabilt. Når det er lavvandet, så kører de rundt. Det gør Seaflex ikke, de holder bedre. Og det skulle så kunne ske udlægningen af det i marts-april. Og